Det næste punkt på dagsordenen er første behandling af beslutningsforslag nummer B38. Forslag til folketingsbeslutning om borgmestres og regionsformænds ekstraindtægter på bestyrelsesarbejde og mellemkommunale hverv. Af Charlotte Broman Mølbæk og Jacob Mark, Socialistisk Folkeparti, begge to. Forhandlingen er åbnet. Det er indenrigs- og boligministeren. Værsgo. Mange tak. Det beslutningsforslag, vi har på her, det er fra SF, fru Charlotte Mølbæk og hr. Jacob Mark, og regeringen opfordres til inden 1. november at fremsætte lovforslag om, at de honorarer vederlag som borgmester, rådmænd og regionsformand modtager ud over borgmester og formands vederlaget fra hverv og bestyrelsespost i mellemkommunale selskaber, forsynings- og affaldsparagraf 60 selskaber tilfalder den kommune eller de kommuner den region, som de pågældende repræsenterer. Som vederlagsreglerne er i dag, for borgmester, magistratsmedlem og formand for ledende udvalg i kommuner med del administrativ ledelse og regionsformand, er et fuldtids vederlag til varetagelse af dette værv. De får et fuldtids vederlag skyldes, at værvet omfatter funktionen som øverste daglig leder af den kommunale henholdsvis regionale forvaltning eller en del af denne. For nemheds skyld, så vil jeg bare i resten af talen her omtale den gruppe som borgmestre. Borgmester kan ikke modtage andre vederlag end det fuldtidsvederlag fra kommunens kasse for at vedtage eller for at varetage et kommunalt værv. Som reglerne er i dag, er der ikke noget i vejen for, at en borgmester kan modtage vederlag fra andre end kommunen for værv, som borgmesteren bestrider i selskab eller lignende. Størrelsen af et sådan vederlag ikke reguleret i de kommunale og regionale vederlagsregler, men skal afgøres efter de regler, der gælder for vederlæggelsen af det pågældende erhverv. Varetager en borgmester således en bestyrelsespost i et aktie- eller anpartsselskab, der er omfattet af selskabsloven, ved vederlæggelsen af hvervet skal I medføre reglerne herom i selskabsloven, medmindre de efter sektorlovgivningen gælder særlige regler. Kommunale fællesskaber er ikke privatretlige selskaber omfattet af selskabsloven, men offentlige myndigheder. Vederlag for varetagelse af en bestyrelsespost i et kommunalt selskab skal derfor fastsættes i det kommunale fællesskabsvedtægter. Vedtægterne i de mellemstore og store kommunale fællesskaber skal godkendes af det kommunale tilsyn. I små kommunale fællesskaber kan det kun fastsættes, at der ydes bestyrelsesmedlem med diæter og erstatning for dokumenteret tabt arbejdsfortjeneste. Når vi skal forholde os til beslutningsforslaget, er det selvfølgelig rigtigt, som forslagsstillerne også er inde på i deres begrundelse, at det ofte vil være sådan, at borgmesteren er udpeget af kommunen til at sidde i bestyrelse for et selskab eller lignende. Dette ændrer imidlertid ikke på, at der er særlige opgaver, ekstra arbejde og et ekstra ansvar knyttet til at være bestyrelsesmedlem i et selskab. Den pågældende borgmester vil således i samme udstrækning som andre bestyrelsesmedlemmer med samme funktion i selskabet kunne ifalde erstatningsansvar over for selskabet, hvis de under udførelsen af et hverv forsætligt eller uagtsomt har tilføjet selskabet et tab. Det er derfor regeringens opfattelse, at det er rimeligt, at man kan få et særligt vederlag, hvis man som borgmester eller regionsformand påtager sig et ekstra værv med de særlige opgaver, det ekstra arbejde og det ekstra ansvar, der følger med en sådan bestyrelseserhverv. Borgmester bør endvidere ud fra en lidelsesbetragtning ikke være stillet anderledes end de øvrige bestyrelsesmedlemmer. Borgmester har samme opgaver, samme ansvar som de øvrige bestyrelsesmedlemmer med samme funktion i selskabet. Og samme opgaver og samme ansvar, som hvis en ekstern varetog formandsværvet i bestyrelsen. Er det så ikke meget rimeligt, at borgmesterne modtager det samme vederlag, som de gør, hvis man har de samme opgaver, det samme ansvar, men man ikke er borgmester? Det er jo grundlæggende spørgsmålet. Regeringen lægger også vægt på, at der gælder fuld åbenhed om sådan en vederlag. Alle medlemmer af kommunalbestyrelsen skal oplyse størrelsen af de vederlag, de modtager for hverv, som kommunen har udpeget dem til eller foreslået dem udpeget til. Det gælder selvfølgelig også for borgmesteren. Kommunen skal endvidere offentliggøre, hvilke medlemmer, der modtager de pågældende vederlag og størrelsen af vederlagene. Tilsvarende gælder det for regioner. På den måde sikrer vi en åbenhed om vederlagene, som giver offentligheden indsigt i størrelsen af de vederlag, som den enkelte borgmester modtager for at varetage bestyrelseserhverv. En indsigt, der giver mulighed for en demokratisk kontrol med vederlagene og deres størrelse. Og så kommer vi til spørgsmålet om opregulering af borgmestervederlagene i 2016, som forslagsstillerne også er inde på. Den daværende Venstre-regering indgik i 2016 stemmeaftaler med Socialdemokratiet, Radikale Venstre, Det Konservative Folkeparti og Liberal Alliance om ændring af fuldtidspolitikers vederlæggelse. I den forbindelse hævede man blandt andet vederlag for borgmestre med 31,4%, som vederlagskommissionen havde anbefalet. Denne stigning i vederlaget svarede til forskel mellem udviklingen i vederlaget siden 1994 og den faktiske lønudvikling på det kommunale og regionale arbejdsmarked. Baggrunden for vederlagsstigningen var,
at borgmester længe var sakket bagud sammenlignet med udviklingen for offentligt ansatte. Stigningen svarer også til den forhøjelse af vederlaget, som blev besluttet for menige kommunalbestyrelsesmedlemmer i 2014 på den samme baggrund. Nemlig, at vederlaget var sakket bagud i forhold til lønudviklingen for offentlige ansatte. Målet med og forudsætningen for disse vederlagsstigninger til borgmestre var altså at regulere vederlagene i forhold til niveauet for sammenlignelige vederlag. Stigningerne bygger derimod ikke på, at borgmestre ikke mere skulle kunne vederlægges for deres særlige opgaver og deres ansvar i bestyrelser. Vilkårene herfor blev netop ikke ændret. Der er altså med stemmeaftalerne gjort samlet op med en vederlagsniveauet for borgmesterne, og muligheden for at modtage særskilt vederlag for bestyrelsesposter og lignende blev ikke ændret som en led heri, og regeringen finder ikke grundlag for at ændre på disse aftaler, og dermed ændre ved de vederlagsmæssige vilkår for borgmestre. Og derfor kan vi ikke støtte beslutningsforslaget, og jeg vil da også sige sådan som en lille bemærkning til sidst, at der er jo fuld mulighed for, i flere sammenhænge, at borgmesterne selv kan vælge at frasige sig et vederlag, hvis man ønsker det. Det er der flere borgmester, blandt andet borgmesteren i Svendborg og borgmesteren i Aalborg, som har gjort. Og det er selvfølgelig en mulighed for alle borgmester, hvis man ønsker det. Så kan man vælge ikke at tage imod det vederlag, som der er i forbindelse med forskellige bestyrelsesposter. Tak for ordet. Tak for det. Hr. Jan Bjergskov Larsen, Socialistisk Folkeparti. Værsgo. Ja, tak. Nu nævner ministeren vederlagskommissionen. Og er det rigtigt forstået, at vederlagskommissionen rent faktisk, da man anbefalede den her lønstigning på 31,4%, at man faktisk der i samme omgang også anbefalede, at lige præcis de vederlag, som der er nævnt i det her beslutningsforslag, faktisk skulle bortfalde? Værsgo. Det kan sagtens være, at de nævnte med den politiske aftale, som blev lavet i sin tid, var jo en samlet aftale omkring vederlagene for borgmester. Grunden til, at man opregulerede det, det var, at man var sakket bagud i forhold til det offentlige arbejdsmarked, ikke engang det private arbejdsmarked, men altså de offentlige ansatte, som borgmesterne jo leder. Og man kan sige, hvad får man som borgmester en lille kommune måske? Jeg tror, det er 800.000 kroner om året i løn. Der vil man så være dårligere lønnet end sin kommunaldirektør, men jo i mange tilfælde også dårligere lønnet end de fagdirektører, som der er i den pågældende kommune. Jeg havde synes, det var mærkeligt, hvis det også var sådan, så almindelige chefer for kommunale enheder skulle være bedre lønnet, sådan, så man kunne snakke om 10-15 mennesker, der havde en bedre løn end borgmesteren. Så på den måde kan jeg stå 100% på mål for, at vi lavede den regulering, også selvom det stadig vil være sådan, at man kan få vederlag for eksempel at sidde i et forsyningsselskab eller andre steder. Værsgo, ordføreren SF. Værsgo. Ja, tak. Vi er enige om, at en borgmester, han varetager de værv og de områder inden for kommunen, som han mener, som rent faktisk kan tjene kommunen bedst. Det er SF's opfattelse, at hvis man som borgmester vælger at tage et af de her værv eller bestyrelsesopgaver, så er det fordi, man synes, at det er, har man interesse i at varetage som borgmester. Ergo bør det også være indeholdt i den løn, man får som borgmester. Værsgo. Ja, vi har hørt ikke et spørgsmål, men jeg er enig i, at det så er SF's holdning i hvert fald. Men som jeg siger også i min indledning, så er det jo, så er man jo som bestyrelsesmedlem i et selskab præcis på de samme vilkår som andre bestyrelsesmedlemmer. Derfor skal der selvfølgelig også gælde de samme vilkår. Hvis man ønsker sig ikke at modtage vederlag, som eksempelvis borgmesteren i Svendborg eller borgmesteren i Aalborg har gjort, jamen så har man jo mulighed for det. Men jeg synes, det er helt rimeligt, at når man har ekstra arbejde forbundet med at sidde i en bestyrelse for en uddannelsesinstitution eller forsyningsselskab, eller hvad man kan forestille sig, at man så også bliver honoreret for det. Og jeg synes ikke, at det, at vi har sikret rimelige vilkår for borgmesterens løn, så skal forhindre det. Tak for det. Så er der ikke flere spørgere. Vi går. Ja, værsgo, fru Rosalund. Tak for det. Det var egentlig bare lige det sidste, som ministeren sagde, som lige fik mig til at tage ordet, fordi selvfølgelig skal man honoreres for det arbejde, man laver, men hvis man sidder i en bestyrelse som borgmester, så sidder man det jo, fordi man gerne vil tjene, kan man ligesom sige, kommunens formål og det, som kommunen gerne vil have fremrykket, eller det, kommunen arbejder for. Og det får man jo løn for i forvejen. Altså, det bliver man jo honoreret for i forvejen som borgmester. Og derfor er det her jo lidt, eller det, som ministeren beskriver, er jo lidt dobbeltløn. Og der deler vi i hvert fald holdningen i Enhedslisten, at det måske er lidt urimeligt. Så det er bare ligesom for at forstå, hvordan
er det, regeringen ikke synes, man bliver honoreret i forvejen som borgmester? Altså, hvorfor skal man have det her ekstra for at sidde i en bestyrelse på vegne af kommunen? Værsgo. Jamen det er, fordi man er ligestillet med de andre bestyrelsesmedlemmer, man har det samme ansvar, også eventuelt strafansvar, hvis det kommer så vidt, og derfor skal man selvfølgelig stå på samme vilkår. Men jeg vil også sige, nu diskuterer vi jo meget i øjeblikket, hvad for nogle regler går vi at lave for kommunerne, hvor stramt skal vi regulere kommunerne. Der må jeg sige også her, at det er jo helt frit for, både for den enkelte borgmester at sige, at jeg vil ikke have det tilskud, men også for medlemmer af Enhedslisten eller Socialistisk Folkeparti, som bakker op om en eventuel socialdemokratisk borgmester at sige som en del af en konstitueringsaftale, jamen du må ikke sidde der, det vil vi ikke have her lokalt. Og den mulighed har man jo demokratisk for at indrette tingene og udleve det i hver enkelt kommune. Og det synes jeg egentlig er fint og ikke noget, som vi nødvendigvis skal bestemme herindfra, men et råderum lokalt, man har til at sikre det. Fru Rosa Lund. Det er jo fuldstændig rigtigt, at man, når man laver en konstitueringsaftale, kan lægge alle mulige ting ind i den aftale. Bare lige for at præcisere. Problemet er jo ikke, at man sidder i bestyrelsen og repræsenterer kommunen. Problemet er, at man får den her dobbeltløn, altså at man får pengene to gange. Man bliver jo allerede som borgmester honoreret for det arbejde, man lægger. Og derfor synes vi bare, det er lidt mærkeligt, at man så skal honoreres ekstra. Det kan jo sådan set være fint nok, synes jeg i hvert fald, at man sidder i en bestyrelse. Men det er det der med, at der kommer en dobbeltløn, som egentlig er nogle penge, som kunne bruges bedre i de fleste kommuner, vil være mit bud. Værsgo. Tak. Jamen, det er jo en helt legitim holdning at sige, at de penge kunne bruges bedre. Jeg synes, det er fair nok at sige, at hvis man sidder i en bestyrelse, får man et vederlag for det ansvar, man har der. Det er jo typisk ikke meget store beløb. Men jeg synes også bare, at vi må sige, at hvis vi reelt mener, at man lokalt skal træffe flere beslutninger, og vi på Christiansborg skal detaljregulere mindre, så mener jeg også, at konklusionen her må være at sige, at så er det den enkelte kommune og den enkelte konstitueringsaftale, hvor man jo helt gennemskueligt og med åbne øjne kan træffe beslutninger om at sige, at vi vil ikke have, at borgmesteren sidder i en uddannelsesinstitutionsbestyrelse, et forsyningsselskabsbestyrelse, hvad det kan være. Det er jo en politisk beslutning i hver kommune, og det synes jeg, der skal være noget rum til også at gøre, sådan som man finder det bedst lokalt. For det. Og så er det hr. Jens Henrik Thulesen Dahl, Dansk Folkeparti. Værsgo. Ja, tak. Altså, jeg tænker, der er noget bemærkelsesværdigt i, at vi har Vederlagskommissionen, der anbefaler, at man netop ikke får de her honorarer. Og noget af det, at nu bliver der talt om konstitueringsaftaler, en stor del af konstitueringsaftalerne mange steder, det er jo, at man bliver betalt med et eller andet godt ben for at gøre noget politisk. Og var det ikke sundt, hvis vi kunne trække noget af den dynamik, hvis man kan kalde det sådan, ud, så det egentlig kommer til at handle om politik i konstitueringsaftalerne, og ikke om at uddele gode ben. Værsgo. Nej, jeg synes netop, det er en kvalitet, at man lokalt kan beslutte sig for, hvordan man gør det. Jeg følger jo med i, hvad der sker i debatter nu her efter alle konstitueringsaftaler er lavet. Der kan jeg se for eksempel i Lejre Kommune, at man har tredoblet honoraret til viceborgmesteren som en del af en aftale mellem to partier, og det synes jeg, der giver mulighed for at sige, jamen kan viceborgmesteren spille en mere aktiv rolle i den kommunale forvaltning i Lejre? Kan det betyde, at man kan få en anden balance i forholdet mellem borgmester og viceborgmester? Lad os da prøve at se, hvad det udvikler sig til. De skal selvfølgelig kunne forsvare det over for deres vælgere, over for kommunen, og sige, at de vil bruge de penge på en viceborgmester, skal honoreres bedre. Men det er da også den variation, der gør, at vi nogle gange finder nogle nye løsninger rundt omkring i landet. Hr. Jens Henrik Thulesen Dahl. Men vil ministeren ikke vedgå, at netop det, at man betaler på den ene eller anden måde med penge, i stedet for, at det bliver politik, der gør det, at det skævvrider. Altså det gør, at så bliver man parti, som parti betalt, den der person får lige den post der, der så giver 50.000 om året, så går man med til noget politik. Hvis vi kunne trække de penge ud af det, så det rent faktisk handlede om, at man forhandlede politik, og i konstitueringsaftalen kom til at handle om det politiske indhold, og ikke en økonomisk betaling til denne eller denne. Værsgo. Jamen det kan man godt gøre, men det vil jo betyde, at man skulle fjerne helt den struktur, vi har med udvalgsformænd. Og ikke, bestyrelsesposterne er jo en lille del af den samlede indsigt, man har som kommunalbestyrelsesmand. Man har et grundlederlag, og så har man jo nogle ret attraktive, for eksempel udvalgsformandsposter. De overgår jo langt, i næsten alle kommuner overgår de jo langt, de tilskud, som man, eller det vederlag, man får for at sidde i forsyningsselskab eller andre steder. Så skulle man jo rulle det tilbage i hvert fald, hvis man vil have den ordning fuldt ud. For jeg tror, at der er mange konstitueringsaftaler i dag, der bliver lavet på den måde, at også hvem der får hvilke udvalg, og hvor meget man får som udvalgsformand, at det har en betydning for, hvordan man laver konstitueringsaftalerne. Tak for det. Og så er der ikke flere
til de korte bemærkninger. Vi går i ordførerrækken, som er hr. Rasmus Stoklund, Socialdemokratiet. Værsgo. Jeg er her som vikar for vores ordfører Birgitte Vind, der desværre ikke kan være her. Dette beslutningsforslag fra SF handler om, at visse honorar og vederlag, som borgmester, rådmænd og regionsformænd modtager, i stedet skal tilfalde den kommune eller de kommuner af den region, som de pågældende repræsenterer. Det gælder honorar og vederlag for værv og bestyrelsesposter i mellemkommunale selskaber, forsynings-, affalds- og paragraf 60-selskaber. En vedtagelse af forslaget vil gøre det mindre sammenhængende, hvordan vi honorerer visse kommunale regionspolitikere. Det er der flere grunde til. For det første finder vi det rimeligt, at en borgmester eller regionsrådsformand, som påtager sig en ekstra opgave og dermed et ekstra ansvar, honoreres for det. Det er ikke uden omkostninger i form af tidsforbrug eller uden ansvar at sidde i bestyrelser. I øvrigt er der jo fuld åbenhed om, hvad borgmester, rådmænd og regionsformand modtager i vederlag eller honorar. Det gælder i øvrigt også for menige medlemmer af kommunalbestyrelser eller regionsråd. Så der er altså ikke nogen tvivl eller hemmelighedskrammeri i den her sammenhæng om, hvem der modtager hvad. For det andet så hænger det ikke helt sammen, at forslaget begrænser sig til borgmester, rådmænd og regionsformænd. Hvis man ville være konsekvent, så ville logikken jo være, at menige medlemmer af kommunalbestyrelser eller regionsråd heller ikke skulle have et honorar. Den skelnen mellem eksempelvis borgmester og kommunalbestyrelsesmedlemmer finder vi ikke rimelig. Endelig vil det være specielt, at der vil være enkelte medlemmer i en bestyrelse, der ikke modtager et honorar, mens de øvrige gør. Og derfor så kan Socialdemokratiet ikke støtte beslutningsforslaget. Tak for det. Der er ingen kommentarer, så vi går videre til Venstres ordfører, fru Anne Mathiesen. Værsgo. Tak for ordet. Skal man have vederlag i Danmark for at udføre et stykke arbejde i en bestyrelse, uanset hvem man er? Og det mener vi faktisk, man skal i Venstre. Derfor mener vi også, at det er rimeligt, at en borgmester eller rådmand, en regionsrådsformand, får et vederlag for det arbejde, de udfører, også hvis de sidder i en bestyrelse. Når SF i dag foreslår, at vi fjerner aflønningen af borgmester, rådmand og regionsrådsmænd, for eksempel i forbindelse med en bestyrelsespost, og i stedet giver pengene til den kommune eller til den region, som de repræsenterer, så er vi også nødt til at stille os selv et væsentligt spørgsmål. Altså, ønsker vi også i fremtiden, at kompetente kræfter er motiveret for at lægge timevis af arbejde og dedikation i at løfte de vigtige opgaver, som for eksempel en bestyrelsespost i et kommunalt selskab. Og det må jeg sige, det synes vi fortsat i Venstre, at det er vigtigt. Jeg tror helt grundlæggende på, at også en økonomisk gulerod kan være et incitament til mennesker til for den sags skyld også at gøre en ekstra ihærdig indsats. Så alt i alt må vi sige, at beslutningsforslaget, som SF kommer med i dag, kan vi ikke støtte fra venstre side. Tak for det. Vi går videre i ordførerrækken. Hr. Jens Henrik Thulesen Dahl, Dansk Folkeparti. Mange tak til SF for det her forslag. Når man er borgmester eller regionsrådsformand, så er det et fuldtidsjob med en i og for sig ganske god løn. Derfor er det helt åbenlyst, at man ikke bør få ekstra indtægter ved at bestride de funktioner, som følger med jobbet. Det står derfor helt klart, at der er behov for at se på, hvilke ekstra indtægter der er for borgmester og regionsformand. Vi har i Dansk Folkeparti flere gange stillet forslag om at begrænse eftervederlaget til borgmester og regionsformand. Forslag, som også er blevet støttet af bl.a. SF. Desværre har Socialdemokratiet og Venstre hver gang været imod. Man kunne få tanken, at det var fordi de partier havde mange borgmestre, til at det er svært for dem at se objektivt på det. Men jeg synes bare, det er svært at forklare, hvorfor en borgmester oven i sit vederlag på omkring 1 million om året også skal betales for at sidde i de kommunale selskaber med honorar. Det er desværre med til at give et billede af pamperi. I Dansk Folkeparti gik vi gerne videre end nærværende beslutningsforslag, for hvorfor undtage
honorar for at sidde som repræsentant for kommunen forskellige andre steder, når man allerede er blevet betalt for et fuldtidsjob. Vederlagskommissionen kom, som det også er blevet nævnt, med anbefalinger om borgmesternes lønninger i 2016, og de anbefalede, at borgmesterne skulle modregnes, når de varetager andre vederlagte erhverv, som følger af deres politiske erhverv. Dengang besluttede et flertal i Folketinget alligevel at hæve borgmesternes løn, og undlod lige at følge den anbefaling, som egentlig fulgte med om modregningen. Så jeg kunne, og Dansk Folkeparti kunne ønske, at der blev taget flere skridt, men i Dansk Folkeparti er vi altid med på også at tage små skridt i den rigtige retning. Så derfor fuld opbakning til forslaget fra Dansk Folkeparti. Tak for ordet. Tak for det. Og der er ikke nogen kommentarer, så vi går videre til det radikale venstre. Nej, det gør vi ikke, for der er ikke nogen, men fru Rosa Lund, Enhedslisten. Ja, der. Nå, undskyld. Ja, værsgo. Ja. Christina Thorholm, værsgo. Radikale Venstre bakker i princippet op om SF's forslag. Borgmesternes lønninger blev hævet for et fuldtidsvederlag i 2016, og mange borgmestre får omkring 1 million i vederlag. Så der er reguleret, løn er reguleret, så det højere grad står mål med ansvar. Det bliver så rigtig nævnt, at Vederlagskommissionen havde nogle anbefalinger, som Folketinget ikke fulgte. Det her giver jo en anledning til, at vi igen diskuterer, hvordan borgmestre bliver afregnet for ekstra poster. Det glæder vi os til at indgå i forhandlinger om, da vi mener, at der skal være en proportionalitet i det her, og at der blev taget stilling til borgmesternes løn tilbage i 16. Tak for det. Der er ikke nogen kommentar. Så det er fru Rosa Lund, Enhedslisten. Tak for ordet, og tak til SF for at stille det her beslutningsforslag, som vi er meget enige i Enhedslisten. Vi mener, at det er rigtig vigtigt, at vi fastholder, at borgmestre og rådmænd de har et hovedværv, nemlig det, de er valgt til af borgerne, af vælgerne, nemlig at være borgmester eller rådmand. Og i det værv, der kan man jo godt få diverse andre poster, som følger med. Men det, vi synes, der er mærkeligt, det er, at man så skal honoreres ekstra for at gøre noget, som egentlig følger med det job, man har i forvejen. Jeg er fuldstændig enig med Dansk Folkepartis ordfører, hr. Jens Christian Thulesen Dahl, når han siger, at det skaber et billede af pamperi. Og jeg mener sådan set, at det er det sidste borgmestervævet, eller i det hele taget politikervævet, har brug for. Det er, at der bliver skabt et billede af pamperi, og et billede af, at både borgmestre og rådmænd, men sådan set også ministre og folketingspolitikere, kun laver det, vi laver for at mele vores egen kage. Jeg mener sådan set, det er præcis det modsatte, vores demokrati har brug for. Og derfor så kan vi i Enhedslisten bakke varmt op om det her forslag, og vi mener generelt, at vi bør tage en diskussion, som går ud over det, Vederlagskommissionen er kommet frem til, om hvordan vi får gjort op med de lukrative fordele, der er både på vederlagsfronten, hvis man kan sige det, men også i forhold til pension, også i forhold til bijob og biværv. Det er jo desværre sådan, at selvom Danmark jo er et land, som ikke har særlig høj grad af korruption, så er vi alligevel et land, som ryger længere og længere ned af de ranglister, hvor man måler, hvilke lande, der er mest demokratiske, og hvilke lande, hvor der er mest gennemsigtighed om pengestrømmene i dansk politik. Og jeg synes desværre, at det, at man kan tjene dobbelt, når man er borgmester eller rådmand, det skriver sig ind i en fortælling om, at der ikke er gennemsigtighed, og at os, der beskæftiger os fuldtid med at lave politiske forandringer, vi kun gør det for at male vores egen kage. Så jeg synes sådan set både rent principielt, at det er en dårlig idé, men jeg synes også, at det taler sig ind i en fortælling, som vi har et ansvar, også på Christiansborg, for at gøre op med. Og derfor kan Enhedslisten varmt støtte beslutningsforslaget. Tak for det. Der er ikke nogen kommentarer, så vi går videre til fru Birgitte Bergmann, Konservativ Folkeparti.
Tak for ordet. I dag behandler vi et beslutningsforslag fra Socialistisk Folkeparti, som handler om et forslag til folketingsbeslutning om borgmesters og regionsformænds vederlag for bestyrelsesarbejde og mellemkommunale hverv. Forslaget går på, at de honorarer vederlag, som borgmester, rådmænd og regionsformænd modtager ud over borgmester- og formandsvederlaget fra hverv- og bestyrelsesposter i mellemkommunale selskaber, forsynings-, affald- og paragraf 60-selskaber, bør tilfalde den kommune eller de kommuner og den region, som de pågældende repræsenterer. I det konservative Folkeparti er vi af den holdning, at det ikke er urimeligt med et honorar, som afspejler en ekstra indsats, arbejde og det ansvar, som følger med. Og det står den enkelte frit for at frasige sig vederlaget. Vi lægger vægt på, at der gælder fuld åbenhed om sådan en vederlag. Kommunalbestyrelse og regionsrådsmedlemmer, herunder borgmester og regionsrådsformand, har pligt til at oplyse størrelse af de vederlag, vedkommende modtager for valg eller forslag af kommunen eller regionen. Det konservative Folkeparti kan ikke støtte forslaget. Tak for det. Og så er det... Liberal Alliance er her ikke, men det er... og det er først fru Mette Thiesen. Nye Borgerlige. Værsgo. Jeg kan sådan set tilslutte mig rigtig meget af det, der blev sagt, blandt andet fra Dansk Folkepartis ordfører, og kan egentlig gøre det ganske kort. Når man er valgt som borgmester, så har man fået et stort tillidshverv. Så skal man passe sit arbejde. Ikke gå efter de gode ben alle mulige andre steder. Så skal man koncentrere sig om det, man er valgt til af borgerne. Så lad det være ordene herfra. Tak for det. Og det ser ikke ud som om, at resten af partierne er til stede, så derfor er det ordfører for forslagsstillerne, hr. Jan Bjergskov Larsen, Socialistisk Folkeparti. Værsgo. Ja, mange tak. SF's argument for at stille det her forslag, det handler jo grundlæggende om, at lige præcis de poster, som vi har nævnt, borgmester, rådmænd og regionsrådsformænd, har fået en lønstigning på ca. 31,4% tilbage i 2016. Grundlaget for det var en valgkommission, som faktisk havde kigget på hele lønsammensætningen, og det er vigtigt, som der også blev sagt fra Dansk Folkepartis side af, at den netop anbefalede, at hvis man havde de her hverv, så blev det modregnet i lønnen. Det valgte folketingsflertal dengang at se stort på, og et eller andet sted, så sender det bare et signal om, at vi politikere, vi er anderledes, vi er hævet over alt muligt anden praksis, og hvis vi synes, at den løn, nogen får, ikke er stor nok, så er der masser af muligheder for at lave tilkøbsløn. Det her, det er en tilkøbsløn, det er en dobbeltløn, som de her borgmester, rådmænd og regionsrådsformand rent faktisk kan give sig selv. Der er ingen tvivl om, at SF synes, at den løn, man får som borgmester, det er en løn for at varetage hele arbejdet som kommunens borgmester, eller rådmand, eller regionsrådsformand. Hvis man vælger at prioritere anderledes, hvis man vælger at bruge noget af sin tid på at være i nogle af de her hverv eller bestyrelser, ja, så er det ens eget valg, så gør man det i princippet i sin fritid, og så gør man det i princippet uden at skulle have ekstra honorar for det. Udover at vi fra SF's side ikke synes, at man skal forgyldes endnu mere, ja, så kan en mulig positiv sidegevinst måske også være, at magten rent faktisk bredes mere ud, sådan at det ikke er borgmesterne, der sidder på de her meget magtfulde hverv- og bestyrelsesposter, men at det er almindelige, ordinære byrådsmedlemmer eller regionsrådsmedlemmer, der i større grad end PT kan besidde de her poster her. Fra SF's side er vi faktisk glade for den brede opbakning, der egentlig har været til vores forslag her. Vi havde selvfølgelig håbet, at nogle af de store partier og nogle af de store borgmesterpartier havde bakket op om det, men sådan må det ikke være. Tak for ordet. Tak for det. Og så mangler vi... Ja, det gør vi ikke endnu. Lige før, men der er ikke flere, der har bedt om ordet til denne her forhandling, og jeg foreslår, at forslaget henvises til Indenrigs- og Boligudvalget. Hvis ingen gør indsigelse, betragter jeg dette som vedtaget. Det er vedtaget.